så er alle drengene samlet, og vi er klar til guldtum. Er vi, drenge? Jeg er klar. Anton er klar. Er du klar, Gustav? Jeg er fucking klar. Vi hører noget sjovt. Hvad? Jeg har faktisk hyret en bodyguard til i aften til guldtum. Hvad? Ja. Sådan, man. Jeg tænkte, vi skulle nå til at bruge, altså, der er mange mennesker. Ej, hvor lækkert, mand. Hvem? Jeg tror faktisk, det er der lige med. Om lidt? Er han om lidt? Ja. Ej, hvor sygt, drenge, mand. Han sover med på hotel. Sover han med? Ja, ja. Det er fordi, at, hvad hedder det, er du han sikker på det, Anton? Fucking, jeg talte telefon med ham under hjemmesiden, det er fucking nice. Okay. Det er altså lidt underligt. Det skal da... Men det bliver da grineren. Ja, det bliver lækkert. Er du klar til guldtuben, Max? Jeg er så klar. Hej. Hey. Hej, er der, der godt med? Ja, det er det, mand. Så er han der. Hej, jeg har brug for. Hej. Hej. Hello. Hej. Har du været at snakke med Anton om? Snakker om forskøjtje, selvfølgelig. Okay. Og Anton har sørget med penge og... Ja, alt er betalt. Ind og hils. Jeg tænker, hvad hedder det, du kan bare ligge heroppe i overkøjen. Ja, det skør bare. Nå, hey. Hey. Oliver! Max! Oliver! Hvad sker der, drenge? What? Dreng, hvad sker der? Jeg er på folkeskolen, mand. Ja, ja, ja. Hvor, Oliver, du er sgu da ikke kun 18, er du? Nej, jeg er 32. 32 på folkeskolen samme klasse. Ja. Han kigger om et par gange. Okay. Jeg er så klar til at beskytte dig. Hvis der kommer nogen flyvespark, så tager du dem. Altså ja, som bodyguard må man kun slå én gang i hovedet. Og du kan lidt kampsport, eller? Ja, karate. Ej, lidt lort. Prøv lige over en udsigt, jeg har fået. Det er altså ret sygt. Og ud over hele København. Shoutout til Danhostel, vil jeg sige. Hey, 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 film mig, film mig. Shoutout til Danhostel. Jeg arbejder her. Ja, opfør nu ordentligt, og selvfølgelig må du godt drikke, men du skal drikke 2 absenter på en aften. Men jeg er jo god over for børnene. Ej, du har styr på en aften. Spring, hvad er det, der sker med jer, mand? Hvad så? Ja, hvad så? Er vi klar til bodyguard, eller hvad? Så var klar. Max, hvor er det, du kender Oliver fra? Det er en lang historie. Ja. Okay. Nice. Den er lidt fræk. Jeg skal nok lade være, drenge. Okay. Hvad vil I sige? Jeg skal bare have sådan en standard pepperoni med noget lækkert... Jeg skal have ananasstang. Drenge, go, kom så. Tjekker du for fri bane? Fri bane. Okay, det der sker, det... Vagtforst. Det der sker, det er simpelthen, at vi skal ned og have lidt mad, fordi der er ikke mad til guldtum. Så vi skal lige ned og have noget lækker pizza. Så hvordan fik jeg sådan fanden? Ja, underground. Alt rigtigt. Top secret. Lidt op. Du skal heller ikke gå tæt på. Okay. Så er der sikkert, Oliver? Der er sikkert. Og vi tænker, vi skal ned og have noget pizza eller et eller andet lækkert. Hvad tænker du, Krille? Spørg bodyguarden. Hvad tænker du? Salami pizza. Ananas. Det bliver det vildeste show nogensinde. Slap nu af, dreng. Er vi klar til mad, eller hvad, dreng? Hvad sker der, mand? Yes! Det er et godt dreng, men jeg bliver nødt til at gå videre. Jeg har lidt hurtigt arbejde, jeg skal tage lige hvad? Du er sgu da nødt til at gå med nu, Anton Lars. Ja, jeg ved det godt, så... Men hvad skal du? Jeg skal lige arbejde hurtigt på Christine Slot. Christine Slot? Så du tager Christine frem for os? Nej, jeg ved det godt. Det er bare et hurtigt arbejde. Hurtigt. Okay? Så vi ses derop? Ja, det er godt. Yes. Hvad fanden laver han? Hvad er det, han laver? Christine Slot vigtigere end jer. Det håber jeg da kraftedeme ikke, mand. Men drenge, guldtum er i aften, mand. Glæder jeg ikke? Hvis der er ananas. Det er der. Men prøv at mig, Anton, vi er nomineret i hele 4 priser. Jeg er nomineret i 1 pris alene, og ellers er vi nomineret i 4 til sammen. Skal du se guldtuben? Okay. Skal du se guldtuben i aften? Spændt. Tonight there's a award show for YouTubers. Nemmer, yes. Ja. Yeah. Okay. Nomineret. Yeah, can you say guldtuben? Guldtuben. Ja, yeah, tak for det. Have a great day. Bye bye. Så har vi Hattie, brother. Cool. Så er vi der way from? Danmark. Når du er dansker? Ja, selvfølgelig. Okay, hvor akavet. Ved du, hvad guldtuben er? Ja. Yeah. Du må have det nice, Hattie, brother. Vi ses, og pas på kæresten, eller veninden, eller? Drenge, så jeg mødte min Hattie, brother. Albert. Ja? Pizza med skinke. Man kan ikke få en guldpizza. En pizza, der er helt guld. Så er det guldtuben, drenge. Hvad? Guldtuben. Det er det. Det er watch show. Skal I ikke se det, eller hvad? Guldtuben. Tak for det, mand. Nice. Gustav lagt sig i græsset, og vi venter på pizza lige nu. Men Krille, ja? Jeg er jo faktisk nomineret i årets vlogger. Krille, laver du ikke en dans, hvis jeg vinder? Vinderdansen. Vinder? Har du en vinderdans? Er du sikker på, at du må vise den på tv? Må jeg det? Lav den. Hvad så? Kan I
Kan I godt lide Mester Krille? Ja. Har vi så alle? Det dreng her, har I stemt til guldtuben, drenge? Ja. Nej. Nej, men vi skal nok se det i aften. Ej, hvor lækker, drenge. Og I skal lade være med at bade, altså det er vinter, hvad laver I? Ja, jeg har lige været oppe og hoppe på femmeren. Nu hopper han fra femmeren for din skyld, Krille. Kan du? Yes. Skulle du ikke over til Christine, eller hvad? Jeg skulle altså bare skide, så... Så du sagde, du skulle over til... Du skulle slet ikke over til Christine? Nej, jeg skulle bare skide, altså. Det med, jeg gad ikke at gå. Ej, det er fandme dårlig stil, det er, Oliver. Puha. Puha. Du får ikke noget af vores pizza, kan jeg godt love dig for. Nå, men jeg har også fået min egen, jo. Salami. Er det godt, det der, Krille? Du må ikke filme det her, Albert. Det er sgu ikke så godt, du filmer. Hvorfor? Er det det der med, du er vegetar, Krille? Albert, kan du ikke lige... Folk tror, jeg er vegetar. Ja. Så de må ikke se, at jeg spiser kød. Så jeg skal slet klippe? Ja, kan du gøre det? Ja. Ja, jeg sletter det. Super. Du er sikker på det? Ja, så er det bare med at filme dig, Krille. Nice. Fireball og pizza. Er det godt, Oliver? Og hvad med dig, Krille? Er pizzaen god? Ja, but, kan du ikke bare filme med de andre? Jo, yes. Og vi er klar til guldtum, og kæft, det bliver godt, mand. Det er her i dag. Så 1400. Hvad er der sket lige nu? Albert Dyrlund er homo. Ja. Yeah. Ej, det er faktisk ikke okay, det er ret medgørende overfor homoseksualitet. Ja. Jonas er kommet. Hvad er det, vi lige har bestilt, Max? En hestevogn, og det bliver helt fedt. Vi kommer i hestevogn til Røde Løber. Er det dit outfit, det der, Anton? Nej, det er bare for sjov. Hestevogn! Gå nu hjem, Albert. Hvad så? Vi skal i hestevogn. Vi har bestilt hestevogn. Jeg glæder mig, Albert. Er du klar til det? Okay. Det var vores bodyguard. Fuck, du ser luksus ud, Robert. Så har vi simpelthen fået vores outfit på. Yes. Gustav, er det dit outfit, det der? Jeg er morgenklar, og jeg har flipflops på, jeg har glemt. Og hvide sokker. Det er klassiske single for det. Det er fordi Gustav og Anton, de skal simpelthen begge to have badekåbe. Jeg forstår ikke hvorfor. Kan I godt sidde i det der en hestevogn? Det bliver koldt. Hestevogn, det er rigtigt, Max. Og din ven. Er vi klar til guldtuben? Max Marius! Hvorfor siger de Max Marius? Fordi du er nomineret i hvad, Max? Årets mest flovende! Yeah! Jeg er dog. Gør en boble mod mig, mor. Hvad regner du mest med at vinde i dag? Alt. Vi tager den stille og roligt, og så ser vi, hvad der sker. Godt ud, ikke, Albert? Jo. Er vi klar til guldtuben, Jonas' kæreste? Ej, mig og Olga, vi har faktisk også... Ja. Vi har gået i klasse i 11 år sammen. Ja. Det bliver mega på! Gutter, hvor skal Daddy Dyrlund have? Daddy Dyrlund skal noget som panje. Så er der panje til Daddy Dyrlund. Daddy Dyrlund. Inside the mountain. Det der sker, det fejrer. Krille, jeg skal have 1.400 kroner, fordi det er mig, der betaler for hestevognen. Ja. Så kan vi lige se din kode her. Ej, Krille, fyld væk. Og se. Albert. Krille, goddag. Du er jo nomineret til Alberts vlog der. Glæder du dig ikke sige meget? Tror du vinder? Jeg ved ikke. Altså, Max, man kan håbe, men man ved det aldrig. Jeg håber på det. Jeg synes, du skal vinde. Tak for det. Jeg håber også, du vinder, Max. Tak. Guldtuben! Guldtuben, it's a award show. So then, good luck to you. Thank you. Skal I se guldtuben, drenge? Ja. Ej, hvor nice. Så ser jeg senere, mand. Vi ses. Ligner det fedeste boyband. Hvad kalder jeg, drenge? International fake balls. The international fakes? Ja. Vi ruller sådan en fake. Der kommer vores hestevogn! Var det sindssygt! Så skal I se guldtuben, piger? Ja, det skal vi høre. Så er vi kommet på hestevogn sammen med, hvad hedder du? Det er Hans Jakob. Det er Hans Jakob! Alle sammen, det er Hans Jakob! Yes! Det er Henning og Viggo. Når hesten? Det er Henning. Hvor Henning? Det er derovre til venstre. Det er Henning, og det er Viggo. Hvor langt har du kørt hestevogn? 12 år. 12 år? Hold da kæft, mand! Det er ret fucking fedt, det her. Der er souvenir, siger han. Hvad var det, du hed? Hans Jakob. Hans Jakob? Ja. Drenge! Hej! Guldtuben! Hej, hej! We love Denmark! Everybody is so flinke! Det er hygge, Krille. Hej! Hej! It's a horse! Hej! Hej, drenge! Så det, I skulle sige hej, mor. Er der sindssygt, du har et flot skæg? Altså, det er så crazy. Du er ikke på min hat. Altså, du er pænere end mig, mand. Yes, så er vi der! Er det okay at rejse ham op? Nej, det er det ikke. Ej, okay, det er det ikke. Du ikke holder fast. Jamen, jeg er nede nu.
bare tage nogle af dine followers med her? Nej, nej, det er venner, det er venner. Ej, vi er hans største fans. I er mine største fans. Nu råber vi Hans Jakob! Hans Jakob! Vi elsker Hans Jakob! Så ej, Silly, kom med! Ja, du er for sig. Hold da op. Er det godt? Er vi der med? Hans! Jakob! Hans Jakob! Prøv at høre, du er den bedste rytter, jeg nogensinde har kørt med. Det er du sgu. Kusk! Okay, kusk! Du er den bedste kusk, jeg nogensinde har kørt med. Regner du med, at vi vinder til Guldtuben? Tror du, vi vinder? Vi er jo nomineret nogle priser. Jeg kan ikke bare sige ja. Yeah! Ja, du tror, vi vinder. Yes! Der var bare japanere, hva' Kalle? Ja. Tak for det. Jeg håber, du finder den røde tråd. Ja. Løber. Tak for det, mand. Og pas på hestene. Det skal jeg gøre. Kan du se dig? Bare på ham, Oliver. Prøv at se min vagt her i går. Jeg skal bare sige 10 i går, så flækker du. Kunne I godt finde på at flække mig? Hey, du må ikke filme ham. Okay. Vi har også vores egen vagt. Hvem? Her der står vi jo med de to mest gulddrenge. Atan og Armin, mand. Hvad sker der på håret? Hvor lang tid har du prøvet på den? 2-1 minut. Ej, fuld guld. Så er vi her med turmodul. Du tager fucking fejl. Okay. Er du med på challenge? Dig og Noah? Ja. I skal simpelthen se, om der kan jeg svare den længste tid på isen. Det kan du godt. Så kom, man. Så kom, hvad kan du? Okay. Hallo, kan du eller kan du ikke? Om jeg kan, bro. Hallo, kan du eller hvad? Ja, bro, men jeg er også viking. Så slap af. 1, 2, 3, nu. Nu. Hvad sker det? Går det Nash, bro? Nej. Prøv at kigge på sig, så kan jeg ikke finde ud af det. Skal man tage blokere? Blokere den, altså. Gør du, hvad jeg siger?
Mentalt! Du kan godt slippe nu. At min hånd stadigvæk er på isen. At bare fordi han er viking, og jeg er bro, så kan jeg godt vinde over ham i en viking-disciplin. Vil du med på YouTube her? Kan du huske os fra... Og jeg er smukfest. Jeg sidder nede i en hot tub. Ja, præcis! Jeg kommer gående. Sjov er det her, I kan lege med også. Jeg havde nogle badedyr. Jeg husker, at jeg tydeligere tænkte, de der drenge, respekt, de fyrte den af. Og så spurgte lidt ind til det, og I sagde noget med, hey, vi gør bare det, vi har lyst til, det vi brænder. Og det er det, I skal lære derude. Gør det, I bare for at kalde. Lad være at vente på, at nogen spørger, har I lyst? Nej, bare gør det. Gør det. Og det er det, I to gør. Det er så sandt. Tak for det. Nu vil mig og Mathias simpelthen gå op og dance battle. For at lide det. Simpelthen skrive i kommentaren, hvem der vandt af mig og Mathias. Yeah! Hvad så, Nicolas? Kasper er ankommet, og han har samme outfit på som mig. Hvad laver din hund, mand? Så selv af. Ej, vi vender. Den her aften, vi vender. Okay. Kan vi låne det? Hvad med at spytte mig i øjet? Vi har været godt i gang med tid, og Alexander kom her. Hallo, jeg er din største fan. Er det bro? Hej, vloggen! Hvem er det her? Hvem er det? Hvem er det? Jeg ved det ikke. Nå, skal vi bare gå? Og Adam er stadig? Ja. Hvad sker der, bro? Jeg ved det ikke, bro. Jeg kan hvad ikke finde det. Bro, tag den her. Jo, du må godt. Og læg den op på YouTube. Ja, ja, ja. Kom nu, nu er der challenge. Træk. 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 Kom nu, kom nu. Hvad hvis vi bare lanserer det? Hej, jeg hørte bare. Hej, Gustav. Ja, så er det Mønsterfamilie. Hej, er vi klar til et kæmpe award show? Har du også stemt på jeres søn, mand? Og datteren, Naja, mand. Har du også stemt på os, Naja? Hvad siger du altså? Skal vi ned nu? Det kan være, vi ses dernede. Ses vi dernede, Naja? Og så håber vi, at vi vinder nogle priser. Det gør vi da. Så er vi der! Er vi der? Er vi der? Er vi der? Yummy. Det er sgu da godt ud, Chris. Du har virkelig fået makeover. Hvad synes du om mig? Er jeg farvet? Jeg synes, du ligner dig selv. Okay. Men det er godt, ikke? Jo, det er fint. Hanilla. Altså, jeg tror, det har taget fejl. De tror, der er to Albert Dyrlund. Kæft, hvor bliver det godt her, så skal vi på scenen om lidt. Hallo, så det her. Hvad så, Max? Du sidder lige bag ved os. Hvorfor fanden skal du have bodyguard, mand? Jeg har betalt mere end dig. Han er min. Så du vil ikke være hos mig? Ja, han betaler mere, sorry. Nilla, hold nu kæft. Hej Rasmus. Hey. Du er altid så flink. Hallo, nu tager han dig i thumbnailen og titlen af. Okay, vi skal være færdige. Så er der thumbnail her. Hej. Hej, hvad så? Så er det Mønsterfamilien. Jeg elsker dig, Finn. Jeg elsker altså bare Finn, han er fantastisk. Det er morgens far. Ja, klar. Hvad så? Hvorfor er det kun så, at de ved, at man skal forstå række? Hvad snakker du om? Vi er sat på tredje række, mand! Vi er nødvendig sammen med jer! Vi skal derop! Skal I ikke op til os? Nej! Du beskyder mig! Du kan godt! Du kan ikke tåle mig! Ja, lige bare for han! Det er sådan, vi gør der, hvor vi kommer fra. Vi sidder på skubber af han, ja. Vi er glade sådan der. Nu er du på forreste række! I skal da ikke sidde der om bagi! Nej, selvfølgelig skal vi ikke det! Ej, du må, det bliver lidt tungt. Ja, nej. Jo, det bliver lidt tungt. Bro, når man inviterer en bro, så har du inviteret ham færdig. Men hvis der nu er noget sjovt, du kommenterer, hvor fanden du kommer fra. Der er så mange svin i byen, jeg burde tage. Smør Kasper! Af årets vlogger. Halløj. De nominerede er... Alberts Vlogs. Uha da da. De to, der har fået flest stemmer, er... Alberts Vlogs. Christine Slot. Hvem? Årets vlogger er... Albert! Så er der gang i den, mand. Ja, yeah! Hvor har vi drømt om det her? Fedt! Tak til alle, der har stemt. Jeg har simpelthen også... jeg har filmet en vlog i dag, så skal vi ikke også vlogge lidt nu? Okay... Jeg har vundet vores vlogger! Ja! Yeah! Yes, yes! Nu skal det simpelthen ikke handle så meget om vlog og alt muligt. Jeg vil sindssygt gerne sige tak til jer alle sammen, der har stemt. Og jeg vil gerne sige tak til alle kollegaer, fordi vi har fået det her... det her venskab. Hold kæft, for jeg elsker Rasmus, mand!
Mine forældre, jeg vil gerne være ærlig. Nu tror jeg sikkert, Alberts familie, ja, de skal da se Guldtuben. Nej, det skal de ikke. Min mor er også nogle, de er på hyttetur og sådan noget, så de ser ikke med, så hej, nej, de er der ikke. Men jeg vil gerne sige, at hele Mortens familie er med, og det er jeg så stolt af, fordi jeg elsker dem. Og så vil jeg gerne sige tak til jer. Tak! Ej, tillykke til Albert! Så vandt jeg også. Kæft, hvor var det fedt, mand. Det er så glad for. Er det nice? Jeg har aldrig forestillet mig den her. Tillykke. Vis den og smil. Så er det thumbnail, det her. Kom. Siger I family? Tillykke med det. Tak for det, mand. Yeah. Det er så godt, mand. Ja. Jo, tillykke. Tak for det, piger. Tillykke. Jeg er din allersøste fan af det. Tillykke, Albert, med din vlog. Hvad siger I, dreng? Så vandt jeg års vlogger, mand. Du vandt års vlogger? Ja. Tan. Nej, drenge. Hvad laver I? Hvad? Drenge, lad lige være. Kom forbi her, det er vores nu. Det er vores. Drenge, kom med. Hvad vil du? Hende, hun har en guldtumme trøje, hvor der simpelthen står, hvem hun har stemt på. Og der er jeg. Tak for det, mand. High five. Er faren også... Har du også stemt? Ja. Vi har haft et fantastisk awardshow. Men nu skal vi simpelthen ind i byen og hygge med de andre gutter. Det filmer vi ikke. Vi lægger kamera væk. Har vi haft det godt, drenge? Vi har haft det super. Vi har haft det skide godt. Vi har haft det mega smadret. Bedste ever. Yes. Vi pakker sammen og tænder i morgen. Hey! Nu er vi vågnet, og vi lige stod op, og vi havde en for crazy nat. Mit kamera er gået død, så jeg bruger lige telefonen. Hvordan var min anden, Max? Den var vild af mig, Albert. Vi kom til senest hjem. Vi kom hjem klokken 3. En morgenkåbe i byen, Carl the Fejl. Hvad siger du, altså? Jeg havde det fedt også. Og hvad siger Oliver? Det var fucking hyggeligt. Hvorfor har bodyguarden sovet her? Ja, han lov så. Jeg har hele tiden. Atta sagde, at han kommer og sover her. Men vi har haft et alt for lækkert show. Jeg vandt årets vlogger. Det er jeg mega glad for. Tusind tak også til. Tak til jer, fordi I stemmer mig. Jeg er så glad for årets vlogger. Kæft, hvor glad. Er du glad, Max? Vi er super glade. Krille, pas nu på. Yes. Krille er også glad. Yes. Men tak fordi I så med. Husk like den her video, hvis den var underholdende. Og så kan I følge mig på Instagram. Albert Dyrlund. Snapchat. Albert Dyr. Og Instagram, Mr. Krille. Nej. Og Snapchat. Ikke Snapchat, Krille. Yes. Tak for at I så med. Hej.